I dag er det den 20. april 2025. Mit emne er uddannelse og læring. Og jeg vil gerne gå i gang med dette emne ved at besvare spørgsmål. Nummer 1. Hvordan lærer du bedst? Ved at læse, lytte eller gøre? Faktisk lærer jeg bedst ved at skrive, fordi når jeg ser, hvordan et ord kan skrives ud, kan jeg udtale det bedre. Og jeg husker det også bedre. Men jeg tror ikke, det er en god måde at lære dans, fordi jeg skal afhænge af skrivning til at forstå noget. Det er ikke fleksibilitet, når jeg skal lave en præsentation eller en samtale. Jeg synes, det bedste måde at lære er ved at lytte. Jeg beundrer mig meget på en person, som kan lære bedst ved at lytte. De ser så sej ud, så fantastisk. Nummer 2. Hvordan er skolesystemet i Danmark? Først og fremmest skal jeg sige, at jeg holder mig af skolesystemet i Danmark. Det er fordi, at jeg føler mig, at der er anti-muligheder, hvis man vil tage en uddannelse i Danmark. Uanset hvor gammel man er, hvilken baggrund man har, hvor kommer man fra, eller hvad man arbejder som. Det er et perfekt system, gratis til alle, ingen hjemmearbejde, mange aktiviteter udenfor, praktik og mange ting. For eksempel, da jeg arbejder her i Danmark som en udlandet praktikant, fik jeg også mulighed for at komme i sportsskoler gratis for at lære dans. Gratis bøger, gratis undervisninger. Hvis jeg har bevis med dans på en præcis niveau, kan jeg også tage en uddannelse gratis på universitet eller lignende. Nummer 3. Har du haft en lærer, som har inspireret dig? Fortæl. Ja, jeg har haft en lærer sådan i min sportsskole. Hun hedder Annette. Jeg er inspireret af hende, fordi hun har fortalt mig en gang. Jeg har en tro på, at du kan gøre alle ting. Dans er faktisk et svært sprog, men du er noget af det. Hun sagde fine ord til mig, så det er jeg meget glad for at høre. Nummer 4. Hvilken fordele og ulemper er der ved online undervisning? Den første fordele kan godt sige er, at online undervisningen er meget fleksibilitet. Man kan lære ubegrænset alt, hvad man vil eller hvor man er, bare betaling og benytte. Men ulemper er, at online undervisninger mangler forbindelse med andre mennesker. Og det er den ting, som jeg ikke kan lide. Jeg elsker traditioner, undervisning, hvor man kan diskutere og kontakte med hinanden. Det er dejligt. Nummer 5. Hvordan kan man motivere unge til at lære mere effektivt? Giver dem mulighed at prøve noget som relevant til hvad de lærer i skolen. Det vil jeg sige. Fordi de kan føle først, at de virkelig får kendskab, når de gør det i praksis. Nummer 6. Bør uddannelse være gratis for alle? Hvorfor ikke? Jeg er helt enig i, at uddannelse skal være gratis for alle. Det er fordi, at i min optik er uddannelse det vigtigste for det danske samfund. Vi prøver at finde ud af, hvad der sker, hvis uddannelse ikke er gratis. Ligesom i mit hjemland, der kommer færre mennesker, som vil tage uddannelse end lige nu. Og så de har ikke mulighed for at lytte, hvad der hjertet siger om hvilken uddannelse de ønsker, fordi de skal passe på penge, og hvilken uddannelse kan nemt få et job bagefter. Og så
Det er ikke god idé, hvis uddannelse ikke er gratis. Det er det mit emne i dag. Tak fordi I lytter med. Vi ses.